Jamen, velkommen her til CB Radio Danmark. Vi arbejder lidt på at gøre det bedre, så godt som overhovedet muligt. Og vi vil fortælle lidt om, hvordan det fungerer. Og lige i dag, der er jeg koblet op via en PC, så I kan se, hvordan PC-skærmbilledet ser ud. Så det er altså ikke kun de almindelige radioer, man kan bruge. Man kan bruge det hele. Så jeg prøver lige at se, om hvor ven Peter han er med her. Peter, er du med her? Det var CB 209, Claus. Ja, CP91 Peter her. Kan du fortælle lidt om systemet her ved CB Radio Danmark, og eventuelt også lidt om, hvordan man kommer online på det her? Ja, men jeg kan da prøve efter bedste evne, ja. Jamen, goddag til alle. Det er så Peter her på CB Radio Danmark. I har nok hørt min stemme flere steder rundt omkring sådan over en senere tid. Jeg vil lige præsentere, at vi har fået en ny server her på vores anlæg her. Og det er jo over internettet, vi ligger og snakker på her. Det vil så sige, uanset hvor der er henne, så hvis det er internet, jamen, så er det også hul igennem til radioen. Det er en ny form for teknologi, der er kommet til over de senere år her. Og jeg tænker sådan lige lidt, at jeg tror på den plan, det er vejen frem, fordi nu her, hvor jeg bor, der kan jeg ikke sætte nogen antenne op, så sige, jeg kan jo egentlig ikke snakke radio, men det kan jeg så med det system her, og jeg snakker på noget, der hedder en Anseko. Og det er sådan en internetradio, jeg sidder med herhjemme. Jeg har også en håndradio, der hedder TM's, hvad det hedder, den hedder Enrico T320, som man nok kan rende rundt med, bare ved at der er internet på, eventuelt med et SIM-kort i, eller jeg connecter den op via min telefon. Så man parer de to sammen, så er det internet på. Så er jeg sådan set hul igennem her. Og det, der så egentlig er med det her, det er, at jeg synes, det er jo meget sjovt, at vi kan snakke sammen, fordi altså, en analog radio vil vi ikke kunne få det samme signal ud af. Jeg bor eksempelvis i Aarhus, og Claus der bor nede på Rømø. Så det var sådan lidt lang distance, hvis vi skulle række hinanden sådan direkte sådan på en antenne til antenne, det vil fysisk ikke kunne lade sig give sig, end vi har mange watt på og mange ting der. Og så er det ikke signal, det kunne række alligevel. Men her er det simpelthen bare klart tale igennem. Og vi bruger noget, der hedder sådan noget som Swift hosting og sådan noget som til en server, der ligesom kører hen over noget, der hedder en Teamspeak. Det er sådan en app, man så kan installere på sin enhed, telefon eller tablet eller iPad eller computer og dertil høre. Og når man så gør det, jamen altså, så er der sådan set hul igennem til alle de andre, der er med her på anlægget, og vi er ved at være rigtig mange. Og nu kan jeg ikke huske, hvor mange vi er på, men Claus, det ved du kontere. Kom. Jamen, vi ligger imellem 40 og 50 personer på i dagligdagen. Så det er godt på vej deroppe af i hvert fald. Ja, 40-50, og jeg synes sådan tit, der kommer nogle nye til, og det er rigtig dejligt. Og der er det der lidt af hensigt med den nye video her, vi laver her, og det var ligesom for at få nogle flere med, ligesom for at lave et budskab til alle, at vi synes simpelthen, I skulle prøve at komme med over på radiokanalen, og det er gratis at være med herover, fordi vi er sponsoreret af forskellige sponsorer sådan lidt, så vi kan holde en rigtig god kanal her gratis for alle, og det bliver det gerne ved med at være jo, så. Og jeg tænker lidt, at det er sjovt at have nogen snak med, fordi man kunne jo godt sidde hjemme for at tænke fra dengang, vi kørte CB Radio i gamle dage. Mange er jo blevet ældre, og mange er måske kommet i lejligheder. Før boede man jo i hus, hvor man kunne have rigtig mange antenner på, og det kan man ikke i dag. Altså, som sagt, jeg bor selv herinde i en stor by, og der kan jeg ikke få sat nogen antenner op, så for mig der ville det jo være dødt. Men så var det så, at vi opfandt den her i stedet for. Og det er jo nemt og billigt at komme til. Du skal ikke ud og have nogle antenner og kabler og stik og noget som helst. Det er egentlig bare en radio og så wifi, hvis du sidder derhjemme. Så er der faktisk hul igennem. Så det er faktisk en rigtig god måde at kunne få nogle god kommunikation og få nogle her gode griner og nogle gode historier og sådan noget, som blandt alle de andre, der er med herfra også på CB Radio Danmark digitalt her. Så det er jo da bare at prøve at rette henvendelse til os, så vi har noget e-mailadresse, den kunne Claus lige fortælle, fordi jeg kan ikke lige helt huske den i hovedet. Claus, du får den lige. Ja, og den er jeg faktisk rigtig god til at huske, fordi den er ikke særlig lang. Den hedder CB, altså B som i Bravo, /, og så romo.nu. Der kan man altid skrive, og der vil komme svar herfra ret hurtigt. Så jeg vil da lige føje til ved Peter med hensyn til hvem og hvor mange og hvordan og hvorledes og hvem der er med. Det er typisk, der er mange, som Peter han sagde, der sidder hjemme og ikke rigtig har andre kontakter udad til.
af en eller anden årsag måske er bundet til en rullestol, eller hvad pokker det kan være, jamen så har man muligheden for at deltage i et fællesskab her. Og det er rigtig hyggeligt, og jeg synes, at det er i hvert fald noget af det, vi arbejder på. Vi har rigtig mange, som ikke rigtig har mulighed for at komme ud i dagligdagen, og vi har nogle rigtig hyggelige og sjove samtaler. Så kom hid, og så ser vi på det. Ja, I hørte, hvad Claus han sagde, så det er bare at komme ud af busken, så komme ind til os. I kan også kontakte mig på et telefonnummer, der hedder 23 29 23 50, og der kan man få mere info, hvis man ringer til mig. Det kan man gøre. Man kan også ringe til Claus, og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske Claus' nummer i hovedet, fordi jeg kalder bare ham op på radioen, så plejer han jo at svare mig jo. Men Claus, du kunne lige nævne dit telefonnummer. Ja, det er 22 17 94 23. Så, ja, I kan eller send en mail på før omtalte mailadresse cd@romo.nu, så tager vi den derfra. Jamen, Peter, jeg vil sige tak til dig, og vi snakkes ved omkring 73 her fra CB3 09 209 i Vadehavet. Jamen, en hilsen her fra det midtjyske skulle lyde til dig herfra, ja. Så det var CP91. Det var Peter.